Halløjs alle sammen igen, og velkommen til den 9. december. Godt, så vi kan ikke. Nå, men vi kom her altså. Og vi var... Hvor er han til den der? Og han er ikke galt på os, og jeg ved ikke, om vi godt kunne gå for. Og jeg har lige fået såret, så jeg er nok ikke verdens friskeste. Eller verdens mest friske mand. Stop, sir! Det er din kat, den sidder så jeg kører ned med, når jeg bruger min spillekontrol her. Nu går han. Slå du vel. Hvem tror I, der vinder? Ret styret af Kuksu. Jo tak, jo tak. I'm sexy and I know it. Og så er det den eneste nøje til kisterne, så en der skal købe om af folk og kunne få en gang til kisterne. Og som vi ved, så laver jeg sjov med jer. Man kan komme ind til den lige meget hvad. Okay. Eller ram. Okay, hvis man skal gøre det på den kedelige måde. What's up, girl? Nok er alt andet, så lad os okay, jeg mener faktisk, at det venstre rimelig godt til næste bane. Sådan er lave bane. Og den skal vi i hvert fald forandre ind til. What's up, dude? Sådan der. Tror jeg, hvis jeg har fået... Ah, okay. Og så må jeg ikke engang få flere. Seriøst bare den her bane her. Jeg elsker seriøst bare den der. Jeg er nemlig det, som jeg snakker om. De er simpelthen ikke irriterende at slå ihjel, når man har i det. Så det er bedst bare at kæmpe nærkamp med dem. I hvert fald hvis man var lige ved af. De andre, så er det bare nødvendigt. Jeg
også med ham, altså hvis jeg bare bruger ham, den er så tung i stedet for hele kammeren der, for de er bare defekte. De laver det ild, de bader ild, de tager skade af ild, de gør altså skade af modtøk. Nå, så ellers så vil jeg ikke. Så er det sat mig skadet på dem. Dø nu! Sæt. Måske skulle jeg lige være lidt på den her bue her, så jeg godt kunne skade dem lidt mere med den. Det skulle jeg have købt. Jeg vidste jo, djævler. Jeg vidste det bare. Folk ikke troede ikke på mig, da jeg sagde det, men det er godt. Sådan der. Det går da rigtig godt nu. Åh, nu får jeg at se noget. Ikke fordi den er kommet som en overraskelse, men... nu drev der mig en tårn med specielle ting. Som I ikke har set indtil videre. Hvad I så den i shoppen? Jeg skal bruge et par stykker af dem her. Sådan at jeg går op og bare sparker til, I ved hvad. Ej, det gør I nok ikke, hvis I kender spillet. Så skal jeg bruge et par stykker. Okay, skal vi ikke bare snå på fem stykker? Nå, jeg nåede det ikke. Har vi egentlig overhovedet? Vi har 5, okay. Så nu er vi også bare et eller andet. Så bliver det sådan en slags kæmpe, ligesom de der andre, der de er. Og han er så rimelig overpowered. Han kan kaste rundt med folk og alt muligt. Og efter et stykke tid, så bliver det sådan normalt igen. Egentlig også det fede ved at svære, som egentlig har den, er, at den også giver elektricitet, så den kan jo egentlig også godt skade elektrisk. Det kan jo godt give skade på dem her. Så vil jeg spille bold med mig!
Jeg skal også spørge ham, hvad egentlig jeg synes om den her Let's Play, for jeg kan rigtig godt lide det. Jeg elsker bare Castle Crashers. For altså, jeg synes bare, det er mega fedt at kædespille. Og jeg er stadig mega sur over min station, at den gider op på. Den var helt vildt god i går, og så altså, blup, så gider den i dag. Jeg skal være en sol i dag, så jeg stopper med at uploade. Jeg havde helt glemt, at maden er så synd, og så er det helt vildt tid. Middelalderens fritter. Men det kan ikke godt være, der er noget, han har. Nej, det er kun penge. Åh, mad. De er hjemme. Og så siger jeg til fanden, så vi forstår, hvad jeg mener. Sådan der. Nu er det tøj. De er de rimelig hardcore spil, det er derfor, jeg har været fra dem her. Og dem kan vi faktisk godt få, hvis man vælger at gennemføre spil på stedet. Og så hvis man kan vælge at gennemføre spil med ildrideren, så kan man få de her djævler her, så der rundt omkring. Djævler? Dem her. You know what I mean. Eller, I ved hvad jeg mener. Nej, nej, nej. Sådan der. Åh, jeg tror bare jeg springer det over frem til Sødvæg igen her ved. Åh, ja. Det er meget bedre, fordi jeg har styr på den der svær her. Så, ja. Han har kigget af den, jeg venter på. Hop. Seriøst. Thank you.
Ah. Perfekt. Så er vi nødt til full health til den næste. Falling rocks. Oh. Fast Alec. Oh shit. Vent. Sådan der. Tur og tvig igen. Sådan der. Så er vi klar. Næste episode. Vil vi få den sidste del til skibet. Let's see.